hedder Janni. Jeg arbejder som kantineleder her i Fødevarestyrelsen, og vi har indtil videre opnået det økologiske spisemærke i bronze. Kunne du også tænke dig at få et økologisk spisemærke, så skal jeg vise dig, hvordan du udfylder dit økoregnskab. Det er super nemt. Det er en god idé at orientere dig på økologiskspisemærke.dk, inden du går i gang. På hjemmesiden under fanen Økoregnskab og ansøgning kan du finde al den information og hjælp, som du kan have brug for. Fanen har flere underfaner, der beskriver hele processen frem mod et økologisk spisemærke. Du skal bruge en computer, en internetadgang, og så skal du bruge din faktura eller opgørelse for de samlede indkøb fra de sidste 3 måneder. Hvis du kun har én leverandør, behøver du ikke at udfylde dit økoregnskab. Så skal du bare scanne din 3 måneders økologiopgørelse ind på din computer og sende den direkte til Fødevarestyrelsen. Du kan finde skemaet til dit økoregnskab på økologiskspisemærke.dk. Gå ind under fanen Økoregnskab og ansøgning, og igen under fanen Hent og udfyld dit økoregnskab. Her finder du skemaet. Du skal huske at gemme dit økoregnskab, inden du begynder at skrive i det. Du skal trykke på Filer og Gem som. Du vælger selv, hvor du vil gemme det, og nu er du klar til at udfylde dit økoregnskab. Økoregnskabet indeholder 4 sider, der alle har forskellige farver. På første side, markeret med lilla, kan du få et overblik over dokumentets indhold, og her kan du også finde hjælp. På anden side, markeret med rød, finder du en overskuelig titrin til at udfylde økoregnskabet. På tredje side, markeret med grøn, finder du selve skemaet til dit økoregnskab. På fjerde side, markeret med blå, kan du finde ofte stillede spørgsmål, som kan være gode at have ved hånden. For eksempel kan du læse forskellen på et økoregnskab i kilo og et økoregnskab i kroner. Det kan være godt at orientere dig på de forskellige sider, inden du begynder at udfylde økoregnskabet. Når du indtaster dine oplysninger i skemaet, skal du ikke skrive kilo eller kroner efter tallene. Skriv for eksempel bare 200 eller 2000. I kolon A skriver du datoen for din faktura eller opgørelse for de sidste 3 måneder. Det er vigtigt, at du altid kan fremvise din faktura eller din opgørelse, du har skrevet ind i dit økoregnskab. I kolon B skriver du fakturanummeret og navnet på din leverandør. Igen er det vigtigt, at du kan fremvise faktura eller opgørelse, som du har skrevet ind i økoregnskabet. I kolon C skriver du den samlede fakturabeløb eller det samlede fakturavægt. Altså hvor meget du har handlet for i alt, enten i kroner eller kilo. Har du valgt at opgøre dit økoregnskab i kilo, skal alle tal angives i kilo. I kolon D skal du skrive prisen eller vægten på de varer, der ikke indgår i beregning af din økologiprocent. Det er blandt andet non-food, såsom lys, servietter og rengøringsmidler, vand på flaske, salt, kød fra jagt og vildfanget fisk. I kolonne E skal du skrive beløbet eller vægten på det samlede indkøb af din økologiske råvarer, købt på den pågældende faktura eller opgørelse. Har du flere leverandører, skal du ved hver faktura eller opgørelse indskrive alle de relevante oplysninger i kolonnerne, som er blevet nævnt tidligere. Øverst kan du se din økologiprocent, der automatisk bliver udregnet. Har du kasseboner fra supermarkeder, og laver du dit økoregnskab i kilo, skal du 3 måneder før du ansøger om det økologiske spisemærke, huske at dokumentere eller veje alle dine varers vægt på kassebonerne. Du skal huske at veje både de økologiske og de konventionelle varer. Har du ikke vejet dine varer på dine gamle kasseboner, må du give et skøn ud fra normalen. Fremadrettet skal du huske altid at veje alle dine varer på kassebonerne. Hvis du handler meget i supermarkeder, kan det være en idé at lave dit økoregnskab i kroner, da det er nemmere at holde styr på. Hvis det ikke er angivet på kassebonen, at en given vare er økologisk, må du ikke selv skrive det på kassebonen. Det vil sige, at den pågældende vare skal skrives på som konventionel, da Fødevarekontrollen ikke har mulighed for at kontrollere, om det er rigtigt. Du kan få dit supermarked til at skrive, at den pågældende vare er økologisk. Husk bare at få en underskrift og et stempel fra supermarkedet på kassebonen.
Når du har udfyldt dit økoregnskab, skal du huske at gemme det en ekstra gang på din computer. Tryk på filer og tryk på gem, og dit økoregnskab er gemt. Du skal sende dit økoregnskab til Fødevarestyrelsen online på økologiskspisemærke.dk under fanen Økoregnskab og ansøgning, og igen under fanen Ansøg og send dit økoregnskab kan du finde linket, der vil guide dig direkte til Fødevarestyrelsens kontaktformular. Her skal du udfylde de relevante informationer og vedhæfte dit økoregnskab, som du lige har udfyldt. Når du har sendt økoregnskabet, går der ca. 2 til 4 uger, inden din ansøgning er blevet behandlet færdig. Først når du har modtaget din registrering som bruger af et økologisk spisemærke, må du reklamere med dit økologiske spisemærke. Fremadrettet vil du få besøg af Fødevarekontrollen, der vil kontrollere, at din dokumentation stemmer overens med dit markedsførte økologiske spisemærke. Du skal fremadrettet stadig udfylde dit økoregnskab, men blot gemme og fremvise det til Fødevarekontrollen, når de kommer på besøg en gang om året. Skulle du undervejs i videoen være kommet i tvivl, eller have spørgsmål til det økologiske spisemærke, eller til udfyldningen af økoregnskabet, kan du finde hjælp på økologiskspisemærke.dk under fanen Kontakt og igen under For vejledning. For at komme i kontakt med mad- og måltidsrådgivningen, kan du skrive en mail på økologisk-spisemærke@fvst.dk. Vi glæder os til at sende en fejringspakke til dig, når I har opnået det økologiske spisemærke.